Weekenden den 3. til 4. september 2016 blev en speciel dag for både jernbaneinteresserede og Olsenbande-fans. Københavns Godsbanegårds kommandopost, eller bedre kendt som det gule palæ fra filmen Olsenbanden på sporet, skulle på en længere tur sydpå. I efteråret 2014 oplyste Banen Danmark, at bygningen skulle rives ned. Kommandoposten, som blev bygget i 1909, fungerede som togfølgestation indtil 2010. Nyheden om nedrivelsen var et chok for alle Olsenbande-fans, og der blev hurtigt startet en underskriftindsamling. Heldigvis valgte Banen Danmark at få af bygningen til den officielle danske Olsenbanden fanklub, så frem de selv kunne flytte den. Det er skide godt! 3 kroner stykket, 3 for 10, den her kraft må ikke se komme. Mine damer og herrer, AP Møllerfonden, 1 million kroner til guld på dag! Fanklubben havde et år til at skaffe penge til flytningen af det gule palæ. Så det var en glædelig nyhed, da AP Møllerfonden kunne donere 1 million kroner. Det betyder rent faktisk, mine damer og herrer, at flytningen af det gule palæ er en realitet. Og til næste år i 2016, der vil vi se fantastiske billeder, når pressen vælter os for at se os flytte det her tårn fra København til Gæsser og Lise. Sådan, 1 million. Så lørdag den 3. september kl. 6 kunne de begynde løftningen af tårnet fra det gule palæ, inden den skulle på den lange rejse til Gæsser Remise, hvor den i fremtiden skal fungere som et nyt Olsenbanden museum. Mens alle tilskuerne holdt vejret, begyndte kranen stille og roligt at løfte tårnet. Ja, altså, det tog lidt tid, så vi spoler sgu lige. Flytningen var selvfølgelig dækket af pressen, både DR, Ekstra Bladet og også TV2, som også lige fik en lille snak med mig. Kenny har travlt denne lørdag. Han har gang i 2 kameraer. Telefonen sender live til Facebook. Kameraet optager til hans egen YouTube-kanal. Den har været med i Olsenbanden på sporet, altså den første Olsenbanden, jeg nogensinde har set, da jeg var 5 år eller sådan noget. Og derfor har den en kæmpe betydning. Det er lige før den har lagt sig. Den svæver måske lige nogle millimeter over. Eller et par centimeter over i hvert fald. Inden specialtransporten får afgang, skal der lige åbnes op for adgang via lokomotivværkstedet ved at fjerne hegnet, og herefter køres transporten ud til Sydhavnen, hvor skibet Mira A tager imod. I mellemtiden ankom noget af Olsenbanden, som selvfølgelig også skal være med under flytningen. Et par enkelte udfordringer var nogle træer, som skulle beskæres, men ellers gik det rask afsted. Thank you.
For at nå til havn krydses den store trafikerede Vasbygade, så imens alt trafik blev stoppet, rullede transporten stille og roligt videre. Og selv statsminister Lars Løkke Rasmussen, som holdt stille i trafikken, skulle også lige have et billede af det gule palæ. Cirka 6 timer efter løftet af tårnet var transporten nu nået til Sydhavnen. Her vil det blive læsset ombord, og efter cirka 20 timer vil det være ankommet til Gedser. I forbindelse med flytningen af det gule palæ til Gedser, så har Gedser Remise arrangeret veterantogskørsel mellem Nykøbing Falster og Gedser. Toget kører her fra Nykøbing Falster kl. 10.20. Men skibet med det gule palæ er allerede ankommet til Gedser Havn kl. 8 i morges. Så lad os håbe, de ikke er gået i gang med flytningen af det gule palæ, inden vi kommer. Vi er nu ankommet til Gedser Remise med det norske motorvognstog, som ejes af Nordisk Jernbaneklub, som også har til huse her. Gedser Remise er i dag et jernbanemuseum og er et lille stykke kulturhistorie fra jernbanens gyldne tider med udstilling af forskelligt jernbanemateriel. Remisen ligger tæt på den nedlagte Gedser station, og som de fleste sikkert ved, lagde den kulisse til Korsbæk station i tv-serien Matador. Vi er heldigvis ikke kommet alt for sent, da palæet først nu begynder at trille fra havnen af. Imens kranen fra Skaks specialtransport gjorde klar til løft, kunne tilskuerne lige nå at se en scene fra Olsenbanden på spanden. Så er vi klar. Nej! Kjeld! Thank you.
så er vi lige ved at være der. Og formanden for Olsenbanden fanklub, Rune Holm Clausen, skal lige se, om palæet er placeret rigtigt. Og endelig har palæet nu fået sit nye hjem i Gedser. Og der er vist ingen tvivl om, hvor glad formanden er. Jeg er meget, meget glad lige nu og lettet. Jeg har været mega nervøs de sidste par dage. Men for hvert løft, vi kom igennem, og for hver forhindring, vi passerede, og nu når det står her, så er det gået nemmere og nemmere. Så jeg var ikke helt så nervøs i dag, selvom jeg godt kunne mærke det. Men lige nu der er jeg en meget, meget glad og lettet mand. Det er jeg. Det er der ingen tvivl om. Det er to års forberedelser og historie, der kulminerer hernede nu. Det er så fantastisk. Det er så godt. Nu hvor det står her nu, hvad er planen så efterhånden? Nu skal det i gang med renoveringen, og der starter også et kæmpe arbejde. Vi starter formentlig med den udvendige renovering for at klargøre det til vinteren. Og så starter der en endnu større indvendig renovering. Men forhåbentlig så står vi hernede i sommeren 17 med et renoveret hus. Og så ved jeg godt, at alle siger, hvad så med resten af det gule palæ? Der var jo en lav tilbygning. Det projekt snakker vi om til næste år. Ja. Den tid, den glæde. Så hvis du kunne tænke dig at støtte renoveringen af det gule palæ i Gedser, så læs mere på olsenbandenfanklub.dk. Jeg vil sige tak, fordi I så med, og husk at abonnere på min YouTube-kanal, og eventuelt følge mig på Facebook-siden Kenny's Film.